Skulle aldrig have købt den. Jeg fortryder det allerede nu. Og se, hvor lille og dum den er. Jeg kan ikke engang være den. Hallo, det er Kongina, og velkommen tilbage til endnu et mega fedt fedt afsnit af Roblox, hvor vi i dag igen spiller Shoveling Simulator. Snow Shoveling Simulator, og håber, at jeg er stemme til at vide mine. For min der er rigtig, rigtig god. Hvor skulle det gå der? Jeg må indrømme, der var rimelig mange, der godt kunne tænke sig at se mere af det her spil. Så her er vi. Her er vi tilbage i Snow Shoveling Simulator, og jeg har spillet en lille smule, så vi har lidt penge. Vi har 14.500 plus det, vi lige tjener der. Og jeg skal lige sige til jer, at jeg har købt nogle ting. Prøv at se. Jeg har købt den her. Den her jeg har købt, så vi tjener dobbelt så meget, når vi sælger sne. Og jeg har købt den her, der hedder 2x Quest Rewards, så vi får flere penge for questene. På den måde kan vi tjene nogle flere penge. Og så kan det være, at King kan få 30k til at købe en bil. Det er planen i hvert fald. Så lige nu har vi 15k. Og vi har en quest, vi skal op til et brunhus og fjerne 200 sne. Men jeg kunne måske godt tænke mig at få en større rygsæk. Jeg tror ikke vi... En gave. En gave. Nej, det er bare en, der har en rygsæk som gave. Jeg tror ikke, den er her. Jeg tror ikke, den er her, dudes. Nå, jeg kunne egentlig godt tænke mig en større rygsæk. Jeg tror ikke, vi er klar til bilen endnu. Altså, vi kunne godt spare sammen med... Jeg kunne godt tænke mig at lige se, hvad der var af større rygsæk. Fordi lige nu kan vi have 550 i. Det er nok til cirka halvanden quest. Og det kunne være fedt, hvis man lige kunne have to quest i rygsækken. Så man ikke hele tiden skulle kunne sælge. For det er et problem, når man skal sådan længere væk og have sne. Så lad os lige prøve at se, hvad vi kunne købe. Se, der er den her. Der er kun 70 i den der. Den der er mega fed. Hvad koster den? Hallo? Hvad er det der? 1700! Hvorfor gemmer du den der op? Det er den bedste. Hvad med den der? Åh, baby. Okay, hvad koster den der, Bassemand? Det kunne jeg godt lige tænke mig, du lige hurtigt fortalte om Kine her. Huge. High til 8500! Den er sindssyg. Det er den, vi har nu. Jeg er nødt til at kunne sælge den, vi havde. Så, skal vi købe den? Present group only. Vi køber den. Vi køber den. Easy peasy lemon squeezy. Nu har vi den der. Så kan vi equip. Øjeblik. Nu siger vi. Kan vi klikke store? Vi skal have den sort farve. Sådan den er equip. Har vi den til nu? Åh, baby. Den er mega fed. Nu kan vi have to quest. Vi kan få 2,5 quest. Vi kan have 2,5 quest nu. Åh, den er mega fed. Den er godt ind. Kom, giv en like. Lad os lige prøve at se, om vi kan købe noget federe end den. For lige nu har vi den her push plower, som er sådan en plov, en af dem vi næsten startede med. Men den har sådan noget varme noget hernede. Jeg tror det er det, den er. Jeg ved det ikke. Jeg giver ud fra det, den er, som ligesom smelter sneen foran en. Så det går mega stærkt, men det kunne være, der var noget endnu federe. Jeg ved faktisk ikke, om der er noget endnu federe. Det ser ud som om, der ikke er, ikke? Muligvis er der noget, man kan købe for Robux. Og det kan være, vi tjekker det ud. Fordi vi... det er den eneste måde at få dem på, er ved at tjekke dem ud for Robux. Se, det er den, vi har. Se, er vi sprunger med den her over, er vi ikke? Jeg tror, vi sprunger den her over. Og det er den, vi har. Så den næste... nej, okay, man kan købe den her til 12.500. Det har vi ikke. En flamkaster til 12.500. Og der er mange flere ting, vi kan købe. 20.000 lava spitter. Skal vi prøve at købe den her for Robux? Fordi det er den eneste måde, man kan få den på, jo. Man kan ikke få den for anden Robux. Så der er også den der Blizzard Bomb, ved jeg ikke hvad. Lightning til 150.000. Den kører vi lidt senere måske. Vi kører den her. Vi skal have den her. Jeg vil have den. Jeg vil se, hvad den gør. Så har vi også opgraderet vores udstyr fuldstændig. Så nu kan vi... øjeblik. Vi har den der. Så lad os lige... øjeblik. Kan du holde min den her? Ja, lige præcis. Den der. Store den der. Og så tager vi flamkasteren. Not enough money. Jeg vil jo store den for 7 sådan. Fordi nu ligger den på nummer 3 og ikke på nummer 2. Vent lidt. Hvad gør den overhovedet? Gør den noget? Okay, den gør noget. Jeg ved ikke heller, det går stærkere, sådan den her. Går det stærkere? Jeg kan ikke helt beslutte, om den er god. For mig med den... vi tager lige den anden med. Vi tager lige den anden med også. Fordi med den her, der skal jeg trykke på knappen. Der skal jeg holde musen nede. Det skal jeg ikke med den anden. Jeg kan godt lide, når det... når man ikke skal trykke på noget. Vi tager den der free item. Den tager vi. Det er nok, fordi jeg har købt den. Så ligger den der. Se, okay, lad os lige prøve at se. Den her var meget... 6... jeg tror, den her er bedre. Men så skal jeg trykke på knappen. Den må være bedre, ikke? Den er mega meget bedre. Den er pænt meget bedre. Okay, brunhus. Hvad? Okay, hvad for den af dem er det brunhus? Hallo? Brown house walkway. Okay, lad os prøve at se den her. Jeg kommer lige med en flammekaster og tager sne op her. Okay, det er den her. Det er den her. Det andet hus er da også brunt.
Det vil jeg bare lige sige til dem, der har bygget det hus. Det andet hus, det ser også brunt ud. Hvad kalder man det? Beige, eller? Er det så et beigefarvet hus? Det er mærkeligt. Lad os prøve at se, hvad næste quiz. Den kan vi ikke lave en udspil. Stop med at give mig den der. Den cancel. Alright, vi får lige en god quest. Okay, vi skal være 400 sne fra orange hus indkørsel. Det kan vi godt klare. Jeg har prøvet, jeg har lavet et par quests med den, og den er faktisk ret god. Den er meget bedre end den, hvor vi skal skubbe rundt. Nu skal vi se præcis, hvordan den fungerer. Man stiller sig her. Se, her skal vi fjerne den. Skal vi stille os her, og så trykker jeg bare på knappen. Prøv at se her. Så fjerner den bare løs. Det går pænt stærkt. Det går pænt stærkt, og jeg skal ikke gøre noget. Jeg skal bare stå her, holde musknappen nede. Jeg burde lave en makro til det, og så går vi bare videre til næste her. Se. Baby. Kan jeg... Det er mega godt der. Sådan, 1500 bucks lige ned i foret. Lad os få en quest mere. Kan vi få en quest mere spil? Det kan vi godt. Grøn hus, driveway. Skal vi fjerne 400 sne? Vi kan ikke have 400 sne, kan vi? 5. Nej, det kan vi ikke. Det kan vi ikke. Så kan vi lige så godt lige få fyldt den op. Og så kan vi lige sælge lidt. Og så tage det grøn hus, driveway. Men vi har 12.000 nu. Vi nærmer sådan hast. Jeg tror, det næste, vi skal købe, det er en bil, er det ikke? Det næste, vi skal have her i butikken, det er en bil. Kom keen. Hashtag kom keen. Det næste, kom keen skal have en bil. Okay, det er et dårligt hashtag. Det var bare kendt. Det er ikke særlig godt hashtag. Det går også lidt tid med at sælge det. Jo mere du har, der skal sælge, jo længere tid går det. Og det går stærkt i starten, og så går det sådan langsommere og langsommere. Sleeps HD. Sleepship HD. Lad os se, er han god? Hvordan der? Han lavede 28 quest. Det er mere end... Der var en, der lavede 81 quest. Hero. 1860. Han er mega sej. Det er garanteret ham her. Hero, er dig? Hallo? Jeg skal... Stop. Jeg skal se, hvem du er. Er det dig, der er Hero? Hallo? Kan jeg se det? Hallo? Kom igen, jeg kan lige spørge, hvem? Er det dig, der er Hero, eller? Den er lidt fesen, den der. Den er mega fesen. Lad os se, hvor meget kan der overhovedet være i? Der kan være 1250. Det er bare en lille opgradering til vores stof, når vi får den, tror jeg. Og jeg tror ikke, det bliver nogen kæmpe opgradering. Okay, men vi kan ikke have begge to. Nej, vi kan have flammekasteren. Det har været god opgradering der. Det er awesome opgradering, vi har købt der. Så flammekasteren går vi hen med til drivewayen her. Der er allerede nogen, der har været i gang. Men det er lige meget, fordi kom King går i gang her. Shrullup. Så se sne. Kan man bare lige sige. Se sne. Sådan den er, vi går herover. Men jeg har lidt ondt. Der får vi ikke sådan meget. Jeg har lidt ondt af dem, der hyrer mig til det her, fordi de får aldrig rigtig fjernet deres sne. Altså, der bliver ved med at være mere sne, kan man sige. Vi er færdige. De får aldrig rigtig ryddet deres driveway. Det er lidt skrald for dem. Okay, det er endnu en på vejen. Spil. Kan jeg rydde det på vejen måske? Hvad kan jeg det? Nej, det kan jeg ikke. Jeg troede lige, jeg kunne. Det kan jeg ikke, spil. You already have a quest. Vi skal fjerne den. Spil, stop. Vi har flammekaster. Vi har ikke tid til at stå her. I det her fedt. Ved du, hvad der mangler i det spil? Der mangler gul sne. Hallo! Den har vi lige næsten haft. Eller det var i hvert fald noget. Det kan vi ikke have. Der mangler gul sne. Gul sne, som man endelig ikke må tage og spise, fordi det er det værste. Okay, 400 sne for det orange juice. Den kan vi lige klare, det herovre. Orange juice. Jeg hører, du har problemer med sne. Nu kommer Kina og fjerner. Der bliver ved med at være meget sne her. Og det er ikke fordi, det sneer sådan særlig meget. Så jeg forstår det ikke helt. Men der bliver ved med at være meget sne i hvert fald. Hej bassemænd. Nu kommer Kina her. Og tager alle jer sne. Gratis sne. Det er bare det bedste. Jeg elsker sne. Ikke gul sne. Sådan den der. Gør lige sådan den der. Vi kan også gøre sig. Skal vi rydde her, så han rent faktisk kan... Nej, det kan vi. Der bliver ved med at komme ny sne, så kan vi ikke. You don't have a quest right now. Nej, jeg fylder lige den op. Kan vi ikke gøre det? Ja, kom, Kim, fyld. Han kan næsten komme ind til sin bil nu. Sådan. Nu, han må hyre mig igen. Hvis han vil have mere, så må han hyre mig igen. Er der gave? Altså, sidst jeg spillede, der var rimelig heldig med gave. Jeg tror, jeg fik 3 eller sådan noget. Den her gang, jeg har set 0 gaver. Jeg har set 0 gaver. Lige præcis 0 gaver. Så den her gang, vi er ikke så heldige. Baby. Kom og kør al min sne. Vi har allerede 16.000. Det går pænt stærkt med det her setup nu. Det går pænt stærkt. Hvor så ind der? Jeg kunne gøre det forkert. Det er den anden vej. Ja, Kiduja. Jeg ved ikke, hvad du hedder. Jeg ved ikke, hvordan man siger dit mærkelige navn. Kiduja. Ja, vi kalder dig Andersine. Andersine, du gør det forkert. Hey, Basman. Ja, hop bare over mig her. Det er overhovedet ikke uhøfligt. Nå, den er næsten tom nu. Den er ikke helt tom. Men det er fint. Okay, vi skal have en ny quest. Fra det hvide hus. Okay, jeg får aldrig nogen af dem derovre. Jeg har haft et brun hus. Ellers så har jeg aldrig fået dem, der er nede bagved. Det er mærkeligt, men det huer mig. Det passer mig godt. Det kan passe mig godt, for der er langt dernede. Okay, så vi skal se, om vi kan gøre, så han kan komme ind her med. Så, hallo. Sådan der. Okay. Sådan der. Okay. Hallo, du skal ikke kaste nemmere på mig. Hvad sker der? Hvad laver du? Dorian. Jeg har også en. Ja. Hvis der er noget, jeg er god, så er der kastet nemmere. Så er det. Jeg ramte dem.
Det tæller. Åh, det tæller ikke. Okay, hvis du skal bruge den der, så bruger jeg den der. Kom her. Skal jeg vise dig, hvem der er boss? Hallo? Gå tilbage. Nå, så vil du ikke noget alligevel, hva'? Okay. Eller hvad? Lad os se, vi får en quest mere. 100.000 sne fra hvor som helst. Det er en vild quest. 100.000. Det kommer til at tage helt lang tid. Så skal jeg gå 100 gange. Nej, det kunne være fedt, hvis vi havde en bil, hvor det kunne være i. Ja, det her giver ingen mening. 100.000 sne, så skal jeg gå 100 gange frem og tilbage med den her. Og vi vil sikkert få en kæmpe belønning for det, men jeg tror, vi venter, til vi får en bil. Nu skal vi til lilla hus. Purple, lilla, er det her? Walkway, det var den her, ikke? Nej, det kan ikke være der det hele. Goddammit, det kan ikke være der det hele. Ej, det er skrald. Okay, vi har fundet Hero 10860. Vi har fundet ham. Det er ham i den grønne bil. Og han er fan. Han er mega fan, og han har sine venner med her, Ismikke. Jeg tror, Ismikke var fan, og Kimi 7702 var også fan. Den ved jeg ikke, hvor han eller han. Det var meget sjovt. Det var da meget sjovt. Det er ham, jeg sad og kiggede på før, som bare var mega sindssyg. Han er fan, mans. Han er fan. Men jeg er godt i gang. Vi har 23.000 nu, og vi skal have samlet 400 sne, som vi halver os med, fra grønt hus her. Så vi nærmer os. Jeg tænker, vi skal have den bil. Jeg vil have den bil nu. Så er det sagt. Hvis der er noget, Kompkin vil have, så er det bilen. Hashtag, Kompkin skal have sin bil. Så det er det, vi arbejder på lige nu. Så en quest mere. D'er. 1000 bananer lige ned i foråret. Hvad får vi så, quest? Sådan der. Brun hus. Okay, brun hus, det ved vi. Hvad er det der for en farve? Har vi overhovedet været hen og kigge? Kan jeg fjerne det her? Nej, det kunne vi ikke. Hvad er det der for en... Det må være sort hus, det der. Hvad er det for en farve? Og den... Det kan være, de slet ikke er med i hus. Det kan være, man bare aldrig får nogen for de hus af. Det er godt. Det er sort hus, det der. Det er aldrig, aldrig. Det er brun hus, det fandt vi ud af før. Brun hus, driveway. We got this. Prøv at se her. Er I klar? Og så er der bare sådan en, I får. Kører bare derudad, mand. Det står noget, vi kan. Så er det at fjerne sne fra ham her ting nu. Det er vi mega gode til. Easy peasy. Lemon squeezy. Sådan der. You don't have a quest right now. Det kan der råds bod på. Giv mig en quest, spil. Giv mig en quest. 3.500 fra fortogene. Det er da en mega god quest. 3.500%. Okay, det kommer til at tage altid. Det tror jeg er en rigtig god quest for os. Det kan vi også lave i nærheden af Frosty dernede. I nærheden af snemanden. Så, den er spændt på mange. Okay, så den quest laver vi, og så kan vi garanteret købe os en mega awesome bil lige bagefter, tror jeg ikke? Jeg tror det. Lad os prøve at se. Hallo? Han er også fan. Er det Kimmy, eller? Pas på, der kommer noget. Det er Kimmy. Jeg kommer lige. Han er mega fan. Hvad skriver han? Han har aldrig mit merch. Han er mega sej. Han kan godt lide. Hey, Kimmy, dude. Mega sej. Og alle er bare... Jeg vil danse. Hashtag e dance. Vi skal have hashtag e dance, hvis du vil danse. Sådan den der. De er fans. Og jeg har endda ikke stået til, at man kan join mig ind i dag. Det er rent tilfældigt, at der er nogen, der har fundet mig. Fordi det er ikke altid, jeg slår det til nogle gange, hvis jeg bare vil optage, uden at blive sådan forstyrret for meget. Så har jeg det ikke stået til. Men man kan stadigvæk godt se, når jeg spiller, tror jeg. Hvis man følger mig. Og så kan man komme ind og ramme de heldige server. Og det har de gjort. Det har de gjort. Okay, så vi har lavet den her quest der. Når vi nærmer os en slutning på den, så hiver jeg lige tilbage igen. Fordi så må vi være ved at kunne køre bilen, tror jeg ikke. Så må det være der. Hey, Ismikke. Okay, vi begynder at nærme os nu. Vi har over 30.000 nu, så vi kunne godt købe bilen allerede nu. Men jeg kunne godt lige tænke mig at gøre den færdig, den her quest først. Fordi den er mega fed. 3500 snow, så jeg har været godt i gang her, som I kan se. Så der er ikke så vildt meget sne, så det er måske bedre, at vi går herover. Vi kører. Og jeg tror lige, vi har gået stykker. Det kører du. Hello, vi kan godt få mere end det her. Okay, det kan vi måtte ikke. Så lige nu, vi nærmer os. Vi er på 67%. Så jeg ved ikke, om... du har råd, kom hen. Ja, jeg venter lige til, jeg har lavet den her quest der. Jeg er lige ved en quest. Det ved jeg, det kan du selvfølgelig ikke se. Det kan jeg selvfølgelig ikke se. Færdig nok. Men vi kører den. Lige straks. Vi vil lige have lavet det sidste der. 73%. Vi mangler kun 25% nu. Så er vi good. Så er vi mega good. Alright, 25%. Hvor meget er det? Vi skal nok lige forbi en gang til. For gang Mr. Frosty en gang til, inden vi kan lave den. Okay, sådan der. Vi har brug for mere sne her. Der var en gang, hvor der hele tiden var mega meget sne. Men nu fordi, ja, det går mega stærkt nu, så er der ikke så meget sne hele tiden. Nu nærmer vi os et punkt, hvor der ikke er nok sne. I hvert fald ikke lige her. Jeg kunne selvfølgelig bare gå lidt længere væk. Så ville det være rigeligt. Men det er meget rart at være tæt på Frosty the Man, hvor vi kan sælge alt vores sne. Kom nu. Vi er klar. 100 sne mere. Er der 100 sne til Kompkin her? Tror nok, der er. Sådan der. Kom der, vi kører. Jeg vil have fuld taske. Sådan.
Det er Easy Peasy Lemon Squeezy. Okay, skal vi bare 8% mere. 7,4% mere. 7,4% mere, så kører det. Er I klar? Okay, kom nu. Vi skal tømme. Det tager faktisk lidt tid at tømme det her. Jeg tænker, hvis man har en kæmpe stor bil, så tager det endnu længere tid. Jo, kører den snart. Jeg kører den snart. Jeg er lige ved en quest. Jeg er lige ved en mega fed quest. Den er mega fed, den quest. Jeg har ikke prøvet den der før. Jeg vil have den der quest først. Okay, jeg er spændt på, hvor mange penge vi får for den. Også fordi vi har dobbelt op på quest bonus. Så det, vi får sikkert mega mange penge for den. Tænk nu, hvis vi får sådan 10.000 eller sådan noget. Ej, okay. Jeg ved ikke, hvad vi får. Vi finder ud af det nu. Fordi vi er tæt på nu. Er I lige så spændt som jeg? Kom så. 5%. Let's go. 3% tilbage. Vi kører nu. Bil. 2%. 1,5%. 1%. Okay, så nu. 3.446 kroner. Lige ned i Comkeens for. That's a lot of dough, boys. Er I klar? Vi er kommet til plowstoren. Folk klapper af mig på vejen. Der er rødløber. Alle sammen klapper Comkeen. Han skal danse til Comkeen. Fordi vi, det er tid. Miniplow, hvad koster den? Den koster 54.000 for den næste. Jeg har næsten lyst til bare at spare direkte sammen til den her. Ej, vi skal have den lille. Skal vi ikke? Skal vi det? Nej, skal vi det? Jeg har lyst til at spare sammen til den her. Også fordi det går så stærkt lige nu. Vi ved ikke, hvor stærkt det vil gå, hvis vi kører den her. Nu ved jeg ikke, hvad vi skal gøre. Vi kan også købe... Nå, det kommer vi overhovedet ikke nærheden af i dag. Åh, vi kan give en slade. Den så ikke sidst. Hvor kom den fra? Jeg synes, at vi tjekkede ud sidst. Hvad skal vi have den? Okay, vi er nødt til at købe den. Ikke i grøn. Hvid. Vi kører det hvid, så kan man ikke se den i sneen. Det er mega smart. Sort. Vi kører det hvid. Jeg skal have en hvid en. Det er stensikker. Vi kører den. Nu er det gjort. Du kan ikke gøre mere. Vi har gjort det. Okay, hvor er den henne? Hvor er min bil? Hvis der er nogen, der har taget den, så gør jeg mok. Hallo? Er du ude bagved? Den er en stor gul hvid pil. Stor gul hvid pil. Der er den jo. Min nye sprit nye lille ting. Den er fesen. Den er mega fesen. Den prøver at se, hvor lille dumt den er. Der kan være 1250 i. Det er lidt mere, der kan være. Brist. Jeg vil have den der også. Den er mega fed, den der. Med army tøj på. Det vil jeg også gerne have. Skulle aldrig have købt den. Jeg fortryder det allerede nu. Prøv at se, hvor lille og dumt den er. Jeg kan ikke engang være den. Nej. Okay. Hvordan? Skovler den bare hele tiden, eller? Kan jeg gøre noget ved det? Ja, den skovler bare hele tiden. Okay, så nu skovler den bare hele tiden. Så må vi hellere få en quest. You don't have a quest for now. Red Snow's Driveway. Okay, det klarer vi. Me. Jeg tænker, at nu er det en god idé at prøve at få nogle quests, som er ude på vejene. Fordi... Det her, at vende den her sådan noget, det er noget rod. Det er noget rod, det her, kan jeg se. Det går, vi skal have en derude på vejene. Ellers så giver det ingen mening. Hvis ikke vi får en quest der på vejen, så... Sådan. Okay, fortov, den er også god nok, den her. Den er også god nok. Og så kan vi bare gå rundt. Okay. På fortov. Hallo, hvorfor kan jeg ikke køre der? Sådan. Så sker der noget. Bum. Vi skulle aldrig have købt den her. Vi skulle spare sammen til den anden. Kan jeg bruge den her samtidig? Hvad er kan jeg det? Jeg kan bruge den her samtidig! Jeg kan bruge den samtidig! Hvad så? Kan jeg ikke? Synes lige, jeg kunne. Jo, se der! Nej, er det ham, der gør det? Nej, jeg får da noget af mine ting der! Nu er jeg forvirret. Jeg tror altså, vi bruger begge to lige nu! Vi bruger begge to lige nu! Okay, jamen det er jo bonus! Det er jo bonus! Bonus op på bonus! Okay, fedt! Jamen så er det jo egentlig meget godt! Vi kan bruge begge to. Ja, det kan jeg godt forstå. Det kan jeg godt se, det er et problem. Det kan jeg godt se et problemspil, men hvis du lige slapper af i 2 sekunder, så kan det være. Okay, så vi bruger begge to lige nu. Det er som om, det går ikke helt lige så stærkt, som det plejer. Jo, se der, nu gør det. Måske skal jeg bare lige ramme rigtigt. Vi bruger både flammekasteren og bilen nu. Det er som om, du går i vejen for min bil. Sådan, så kører vi. Nu sker der noget. Oh my goodness, det går langsomt det her. Skulle aldrig have købt den ud. Det var dumt. Det var mega dumt. Vi skal have en større en. Så nu er den fyldt med en spand der. Nej. Jeg er klar til at tømme vores bil for første gang. Vi skal tømme vores bil for første gang. Hvis vi kører. Sådan der. Og vi skal have tømme. Jeg har både bilen og spanden. Der bliver ved med at falde gaver ned, som jeg aldrig finder. Gå væk. Den er lige der. Den. Okay, jeg tror ham der får den. Han kører den i hvert fald i stykker. Så kan jeg tømme både bilen og spanden samtidig? Lige nu er det kun spanden, der bliver tømt. Tømmer man bare en af gangen, eller? Kan I ikke tømme begge to samtidig?
Jeg er lidt forvirret. Jeg er bedre forvirret. Det ser ikke ud som om den tømmer bilen, vel? Det ser overhovedet ikke ud som om den tømmer bilen. Den tænker jeg ikke ned i hvert fald. Okay, så jeg er ved at være tømt nu. Kan vi så tømme min bil, eller hvad? Oh god. Okay, så du er tom. Så... Hallo? Nej, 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 nej. Jeg kom Kines bil der. Hvad sker der? Okay, kan jeg tømme den nu, eller? Nu kan vi tømme den. Alright, og det går pænt stærkt med at tømme den. Bonus lige der. Bonus lige der. Åh, oh, undskyld. Bonus lige der. Men stadigvæk lidt en fæsen bil. Vi skal have den næste. Det er jo bare kendt. Det er skrald. Det her, det er en skraldbil. Den er helt vildt dårlig. Okay, det går pænt langsomt med den der bil. Men vi har fået en ny quest nu. 10.000 sne fra Vejde. Jeg kan sige så meget, at det kommer til at tage pænt lang tid. Det må bare kende. Det er bare det, der kommer til at gøre. Heldigvis så er den hurtig om at blive tømt bilen. Hvis bare den var hurtig om at blive fyldt også, så ville det være fedt. Men nej, det er den ikke. Og når vi skal tage sneen fra vejene, så kan vi ikke bruge... Jeg kan ikke bruge min gun. Jeg kan heller ikke bruge den her, tror jeg. Og så er der dobbelt op på sneskravning her. Sneskovning. Sneting. Dobbelt op på sneting. Jeg skal prøve at bruge... Hvad skriver jeg? Bruge 8.000, så har jeg råd til den sidste. Anden sidste bil. Er det med slæden eller uden slæden? Okay, men så kører vi bare nu. Ja, hallo. Det er mit sne. Hvad sker der? Jeg har den her vej. Så kan du bare finde din egen vej. Godt. Kør rundt her. Den er grøn. Grøn er ikke så smart. Grøn kan alle se på lang afstand. Det skal være hvid. Fordi hvid, så kan man parkere den et eller andet sted. Og så kommer man ud, så finder man den aldrig igen. Prøv at se, hvor lang tid det tager det her. Jesus Christ. Det kommer til at tage 2 milliarder år det her jo. Åh, jeg er ikke engang sikker på, at det går vildt meget. Gave? Der er gave til Kompkin. Gave til Kompkin. Åh, baby. Nice. Okay, vi parkerer lige sneskovlen her. Sådan den der. Whee! $400 lige ned i foråret. Åh, tak, baby, skriver vi. Åh, mega nice. Alright, det kommer altid til at tage noget tid der. For det første skal bilen tømmes 9 gange eller 8 gange eller sådan noget. Og I kan se, hvor lang tid det tager at fylde den op en gang. Vi har kørt hele vejen her. Vi har ikke engang fyldt den halvvejs op. Vi har fyldt en tredjedel op. Vi skulle aldrig købe den her. Hvorfor fik I mig til at købe den her? Vi skulle sprunge den her over. Det her, det er sådan en skrammelbil. Vi skulle sprunge den her skrammel skidsneskål over. Åh. Okay. Jeg prøver lige at se, om jeg kan lade den her quest. Det kommer til at tage, det ved jeg ikke, en lille time eller sådan noget. Ses bare lidt. Ja. Mega fedt. En stor bil det der. Ikke min. Jeg kunne lade som om det er min. Vil I bare lige gå herover? Så jeg... kom sådan der. Er det ud, så vi er tilbage igen? Det er min nye bil. Det er det overhovedet. Det er ikke min bil. Det der, det er... Hvad den hedder? Hero? Det er Kimi. Det er Kimi, der har købt den sindssygste bil. Jeg har stadig den her lille skraldbil. Men vi nærmer os en afslutning på questen. Jeg mangler kun to ture mere. Se, der er en bil indeni. Det er en snedskovl med en anden snedskovl indeni. Den er mega sej. Okay, jeg har fundet ud af, hvis man kører helt rigtigt, så kan man ramme 3 firkanter af gangen. Sådan, hvis du rammer... det er svært nu. Det er svært, den vil ikke tørre. Det er, kan I se, der rammer vi 3 firkanter i gang. Og det er max. Det er max, og det er svært at ramme hele tiden. Men hvis du går efter det, så får du ligesom max ud af den. Vi nærmer os. Jeg mangler kun 18,3% nu. Så har vi gjort det. Og jeg tror, vi er allerede for 40.000, og vi får måske 10.000 eller sådan noget for den der. Så det kan være, at vi bare får nok til at købe den næste bil. Det kan være, at den her quest alene giver os nok til bare at købe den næste bil. Jeg ved det ikke. Jeg kan ikke helt regne ud, om det er smart at tage de der quest, hvor du får mange... Altså, hvor den tager lang tid at lave. Eller om det er bedre kapital til at lave mange små. Det kan jeg ikke helt finde ud af. Jeg kunne måske bare prøve at regne på det. Men nej, sådan er Kompkin ikke. Det gør vi ikke her. Her der prøver vi bare, og så føler vi ned i maven, hvad der føles rigtigt. Og det, der føles rigtigt ned i maven, det er som regel også det rigtige. Sjældent det forkerte, vil jeg sige. Uden at overhovedet ved det. Men det antager vi det ikke af. Så jeg mangler 1,5 runde nu. 1,5 runde her, så kan vi købe den. Stop. Ikke den der. Den kan vi ikke købe. Han elsker at køre efter mig, øvrigt. Den bliver ikke den bil. Men en anden bil, der er bedre end den her skraldebil. Måske. Under 3% tilbage. Jeg er så ret at køre den her lille skraldebil nu. Den er mega dårlig. Vi skal under 2% snart. Sådan. Nu kører vi. Easy peasy, lemon squeezy. 2% tilbage. Jeg er spændt på. Jeg håber, vi får 10.000. Kan vi få 10.000? Spilguder, hvis I hører. Roblox-guder. Vi skal bede til Roblox-guderne. Hvem er Roblox-guderne? Vi skal have 10.000. Hvad for en gud skal vi bede til for at få 10.000? Der må være nogle regler. Der må være nogle bøger, der skriver. Hvad for nogle guder, man kan bede til for at få de værste ting. Men så er det altså nu, dude. Sådan nu. Er I klar? 2. 1. 100%. 6.690. Det var jo ikke særlig meget.
Den var dårlig, den quest. Der, jeg er ikke imponeret. Kom Kina ikke imponeret? Kom Kina overhovedet ikke imponeret? Nå, må du selv det her. Anyways, dudes, vi kan købe den i næste afsnit, hvis I godt kunne tænke jer at se endnu mere Snow Shoveling Simulator af Roblox. Så kan I se det, hvis det summer, hvis med likes, ligesom I gjorde min første video, lige nedenunder. Tak fordi I så med. Jeg håber helt meget, vi ses i næste afsnit.